Goddag og velkommen til vores pianotipskanal. Mit navn er Arya Farjadi, jeg er pianist og klaverlærer. Den første kendetegn ved at lære at spille klaver er, at man lærer den på en ordentlig måde. Der er nogen, der ringer til mig, ved du hvad Arya, kan vi lære at spille nogle sange i starten, eller kan vi lære at spille rytmisk musik? Så siger jeg, måske er det ikke en god idé at starte med at lære at spille sange lige fra starten. Man skal lære de grundlæggende på en ordentlig måde, og det gør man med at lære noter, med at lære rytmer, med at lære forståelse af musikteorien og med at lære teknik. De fire elementer, og så selvfølgelig en disciplin at øve sig. Jeg synes, det ville være rigtig god idé, hvis jeg snakker om de forskellige udfordringer, jeg har været igennem med forskellige typer af personligheder, lige fra nybegynderelever til professionelle og dem, der gerne kommer ind på konservatoriet. Prøv lige at forestille dig, altså, du er en du skal læse en historie, og du bruger kun din hukommelse til at huske. Så kan du i vis grad lykkes det for dig at bruge din hukommelse. Udover det, så er det lukket. Så kan du ikke videre. Men hvis du har fra starten lærer du at læse noget, og læser alfabet, læser grammatik, læser den teori, der er forbundet med den her tekst eller den her musik, så har du meget, meget nemmere at bryde den her is og komme igennem, og så det vil sige, at mulighederne det bliver næsten ubegrænset. Af den grund det er super vigtigt, at du som elev nu skal starte og lære at spille klaver, lære efter noder, lære efter musikteori og lære at spille med rytmer og have et ordentligt forhold til klangen.